3D-teknik blev startet af min far i 1954. Jeg kom ind i firmaet sidst i 70'erne, og i 82 overtager jeg installationsafdelingen. I 2003 lavede vi et navneskift til DE-teknik, fordi at vi var begyndt at specialisere os i alarm og teledata. I dag har vi udviklet os fra et traditionelt elfirma til at beskæftige os med tre hovedområder. Det er el og energi, det er alarm og det er teledata, som vi leverer til både private, erhverv og offentlige. I 99% af alt det, vi laver, der er vi altid ude ved kunden først og finde ud af, hvad er behovet og hvordan er mulighederne, og hvordan får vi den mest optimale løsning lavet ude ved kunden. Vi forsøger at tage hånd om kunden på den måde, at vi kigger på lidt mere ved kunden, end bare lige at skifte den stikkontakt, vi måske er blevet bedt om. Fordi hvis vi kan se, at der er noget besparingspotentiale, jamen så tager vi en snak med kunden om det også. Vi står jo for hele processen med rådgivning og vejledning. Vi sørger for installation af hele anlægget, en grundig instruktion til kunden og tilbyder en serviceaftale, som sikrer optimal drift. På den måde er vi med til at skabe værdi for kunden, fordi hvis ikke vi kan skabe værdi for kunden, så har vi ingen berettigelse.